Velkommen til den her video. I dag der skal der simpelthen noget nøjeren, crazy, sindssygt, mærkeligt. Woo! Så mange af jer nok ved. Nu vi trækker lige ned i den dybe voice. Så mange af jer nok. Jeg skal lige ind. Så mange af jer nok se. Jeg har fået et lang skæg. Det kunne godt blive lækker, men... Fuck, du grim af, hvor dit skæg skal af. Du ligner en hule, mand. Du er fucking grim med det skæg. Som I kan se, folk hader mit skæg. Der er ikke nogen, der kan lide det. Der er ikke nogen, der kan lide mig. Der er ikke nogen. Ej, der må være en eller to. Så det, vi simpelthen skal i den her video, er, at jeg skal barberes. Jeg ved godt, I tænker, wow, what? Skal du barbere selv? Hvor spændende er det? Jamen, det er spændende, fordi vi skal prøve at lave alle mulige sjove forskellige. Vi kan både lave, I ved, tyskeren. Man kan lave alt muligt. Så venner. Og jeg tror godt, vi alle sammen ved, hvad der skal siges. Og der er en, kun en, der kan hjælpe mig med at få det her skæg af. Og jeg tror godt, I ved, hvem det er. Sig, hvem det er. Det var så ikke Krille, jeg mente. Det var faktisk Max, men hvad? Ja, yeah, det er sgu da Max, der skal lave. Okay. Fordi jeg har lovet Max, han bliver helt super. Omkring det her. Krille! Okay. Du skal holde fast til stolen! Ja, bum! Nej, du sagde, at jeg må gøre det på min måde. Max har håndhjernet. Ja, vi har håndhjernet! Hej, håndhjern. Max, jeg tror ikke, den skal sidde sådan der. Oh, det... Jeg vidste ikke lige, det var sådan her, du ville det, Max. Men Max, vi skal lave nogle sjove frisyrer. Hvad har du tænkt som den første? Hitler. Nej. Tror jeg, hvis jeg sender et billede til min mor, og I skriver 1 million, og han er fri? Albers kanal, og han er din. Nej, jeg vil bare have nummer pleko. Max, folk tror, du er syg i hovedet. Den her, den har jeg ikke brugt før. Men jeg tænker, det er sådan, at man stikker ind her, ikke? Max, for real, lad os lige chill. Max. Hvorfor opererer den så meget? Max, prøv at kigge derovre, jeg tror, der er en edderkop. Man kan ikke styre den. Det er noget, der kunne være sjovt til at starte med, det måske. Ja. Og det her stykke, så skal jeg jo lige indstille den her bad boy her. Fedt. Jeg kom ud af den, fedt. Men jeg skal først lige hurtigt sige farvel til det. Farvel, mit skæg. Far? Far? Ja, yeah, og hvad så? Ready to die. Du skal passe på halsen, Mark, for du kan dem over, mand. Fuck, der er gang i den, mand. Please, kig på mig. Det går fucking ondt, ja, hvis du skærer mig i halsen. Ja. Ej, du må ikke sige sådan der. Ser det godt ud? Max, hvad er det, du laver? Bro! Nej! Du bliver ved med at gøre det ordentligt, jo. Hvad er det, du har så lavet med den her? Den skal jo gerne kortes helt ned, jo. Max, jeg tager lidt til at starte med. Hvem ligner jeg? Wolverine! Jeg er tilbage, dreng. Jeg tror, jeg har glemt toilettet. Og vi siger til den, er den fed? Krille, I skal lige bedømme nu. Fremtiden skal jeg køre det look her. Laks alkoholiker og så sådan en gammel rockstjerne. Du er ikke igennem med det hele, du. Hvad tænker du nu, kom? To dutter sådan der og der. Der er meget. Bliver det flot? Specielt. Okay, boys. Ja. Hvad er det der? Min navn, den er Brian. Nej, jeg kan ikke det. Det er skræmt, det er fedt på en eller anden måde. Hvad siger du ud? Er mit skæg blevet fedt? Prøv her, jeg kalder den her my little pubes. Hvad tænker du, vi gør nu? Jeg tænker... Nej, jeg har et forslag. Du barberer den her mega tynd. Han tager halvdelen. Mig, der laver damer sådan her, sindssyg. Ser det godt ud? Nej. Må jeg se? Jeg er fræk. Prøv lige at kigge. Kæft, mand. Det er sådan noget skæg, jeg skal have. Ham her, når man ser ham ude i byen, så tænker man, what a hottie! Gør ikke det, Max? Det har en eller anden form for charme, fordi det er så grimt, jeg tror, ingen vil kunne bære det. Mr. Krille vælger nu. Skal det beholdes? Jeg tror, det betyder... Han fik din næsen! Det er lige før, Max, at vi skal sælge mit... Hallo. Kalder vi den russeren? Jo, den er faktisk lidt fræk, vel. Prøv at høre her. Mit skæg er af. Jeg er en helt ny person. I kan se, sådan her var jeg før. Sådan jeg ser ud nu. Homeless Albert, eller Albert with the home. Jeg kan bedst lide dig uden skæg. Ja, jeg kan også bedst lide dig. I forhold til Mr. Krille. Vi vil bare sige tusind tak, fordi så med, vi fik barberet mig. Det var mærkeligt. Max har aldrig barberet før. Hvorfor har du heller ikke det? Det er fordi, jeg har alt. I kan tjekke Max ud. Max Majos. Tjek Mr. Krille ud. Tjek mig ud. Og så siger vi tusind tak. Smid det et like. Og så følg mig på Instagram. Albert Dyrlund. Oh, yeah. Instagram er Mr. Krille. Ja. I hvert fald, smid like. Vi ses. Ha' det godt. Hey! Woohoo! Hvad siger du, Max?
Du tager en støvsug, fordi jeg kan simpelthen ikke have alt det albert hår liggende rundt. Det ligner, at der er pips ud over det hele min lejlighed.